Hej, jeg er Amalie Damore. Jeg er 14 år gammel, 1,65, 54 kilo. Jeg elsker skuespil, sang og dans. Jeg har været med i mange teaterforestillinger, som Tatiana i A Midsummer Night's Dream. Not for thy fairy kingdom, fairies away! Og jeg har også været med i Grease som Sandy, og i High School Musical, og i Romeo and Juliet. Der var jeg Juliet. Jeg har spillet troldmand i en spansk play. Det var rigtig pinligt, men det var sjovt. Jeg er lige kommet til Danmark, og nu går jeg på en efterskole. Jeg håber, I vil kaste mig. Hej!